Skagenfood, det er fyldt med lækre råvarer, det er overskueligt og smagsfulde måltider. Og vi har fået MK-kassen i 6 uger nu. Kvaliteten på råvarerne, de er helt fantastisk. Der er frisk fisk, som er lige til at gå til. Det er faktisk rigtig rart, at der er så mange grøntsager. Specielt i forhold til at have to unge drenge og lige få gemt lidt ekstra grøntsager i opskrifterne. Det er rigtig fint. Det giver noget ekstra tid i hverdagen. Alt er købt ind, nemme opskrifter, og det kører bare det hele. Selv vores søn på 11 år, han står nogle gange for vores aftensmad herhjemme. Vi får noget nemt, sundt mad ind i vores hverdag med nogle gode grøntsager. Det er jo opskrifter, der er lige til. Og en halv time efter, så har vi et lækker måltid.